Super, tak. Tak for velkomsten, tak for invitationen. I forberedelsen til i dag spurgte jeg, skal jeg tale engelsk, eller skal jeg tale nordisk? Og jeg fik svaret, du skal tale nordisk. Så gik jeg hjem, så fandt jeg et uafhængigt forskningsresultat af uafhængige danske lingvister, der fastslår, at nordisk, når man mixer alle de nordiske sprog, så ender man med dansk. Så nordisk i dag, det bliver dansk. Og desværre, jeg vil ønske, at jeg havde tid til at tale meget langsomt og meget tydeligt, men tiden løber jo for os. Så I må spidse ører, og så må I komme og stille spørgsmål bagefter. Jeg skal lave 2 enkle pointer. Og den ene pointe, det er, at der er meget lovstiftning, tror jeg det hedder, der regulerer AI. Brugen af AI. Vi har GDPR. Vi har Medical Device Regulation på det medicinske område. Vi har EU Data Act. Vi har EU Digital Services Act. Og nu har vi også AI Act. Så vi har masser af lovstiftning, der regulerer AI, AI-udvikling og AI-brug. Men der er et hav af etiske spørgsmål tilbage. Rigtig mange væsentlige etiske spørgsmål, som der er brug for, at man adresserer i den kliniske kontekst. Og jeg skal bare tage fat i 3 hovedproblemer. Men bare for at give jer en idé. Her har vi AI Act. I kender bare et rids af AI Act. Så når det kommer til specifikt AI, så regulerer den ved hjælp af risikoinddeling af AI-systemer. Fra minimal risk, limited risk, high risk, unacceptable risk. De fleste medicinske AI-systemer falder i high risk. Langt de fleste. Og så er reguleringen derefter inddelt i krav til providers, altså developers, og det er et følgende krav her. Man skal træne modeller på data af suitable quality. Man skal logge AI-systemernes funktion. Output skal være interpretable. Information om AI-systemers performance skal være tilgængelig, altså deres accuracy, sensitivitet, specificitet. Og så skal man overholde alle relevante standarder for accuracy, robusthed og cybersecurity. Så skal man implementere et risiko- og kvalitetsmonitorerings- og styringsinstrument. Og så skal man opretholde logfiler og lave kontinuerlig overvågning af systemernes ydeevne. Læg mærke til, det man regulerer her, det er providersiden. Hvis vi taler om medicinsk AI, for eksempel diagnostiske systemer, så er vi altså langt væk fra den kliniske kontekst, som vi så på for et øjeblik siden. Vi er herude ved udviklerne. Så har vi så dem, der udbyder det i den kliniske kontekst, for eksempel. Der er der sådan 2 hovedkrav. Man skal lave en Fundamental Rights Impact Assessment, og det er man i gang med at prøve at finde ud af, hvad det indebærer. Det seneste review, jeg så, viser, at der er mindst 10 forskellige bud på, hvad en Fundamental Rights Impact Assessment skal indeholde og indebære. Så skal man beskrive tilsynsforanstaltninger og foranstaltninger til at mindske identificerede risici ved implementeringen i den kliniske kontekst. Det her, det er et meget kort rids af AI Act, hvad den indebærer. Krav på providersiden, krav på deployersiden, passende standarder for datakvalitet, performance, og så monitorering af risici. Fundamental Rights Impact Assessment. Det er hovedlinjerne i AI Act. Her er der alt det, AI ikke regulerer, men som er væsentligt at forholde sig til. Alt det er måske en overdrivelse. Noget af det. For det første, hvordan skal man organisere diagnostisk arbejde for at opnå
de potentialer, de positive potentialer, der er ved implementering af AI. Et simpelt eksempel. Her, hudcancerdiagnostik, en metaanalyse, som viser, og jeg læser op, for clinicians without AI assistance, pool sensitivity was 74.8% and specificity was 81.5%. For AI-assisted clinicians, the overall sensitivity rose to 81.1% and specificity was 86.1%. And AI benefited medical professions of all levels. So specialists alongside resident physicians. Så ved AI-assisteret diagnostik af hudcancer, skincancer, ser vi altså en klar gevinst. Hvordan skal det diagnostiske arbejde, det kliniske arbejde, organiseres for, at vi får de her gevinster? Jamen, er der overhovedet nogle trusler? Ja, det er der, fordi mange studier viser, at et hovedproblem ved teknologisk implementering af det, der hedder automationsbias. Her er et studie, gammelt studie, interessant studie fra 2003. Et meget, meget simpelt studie. EKG, elektrokardiogrammer, er typisk annoteret. Det ved alle jer, der kigger på dem dagligt. Øverst kan man se annoteringen, som giver alle de væsentligste informationer, og nedenunder har du elektrokardiogrammet. I det her studie introducerede man systematiske fejl i annoteringen øverst. Hvad skete der med den diagnostiske præcision på de afdelinger, hvor man gjorde det? Den faldt. Hvorfor? Fordi læger ikke kiggede på kardiogrammet længere, på diagrammet. De kiggede kun på annoteringen. Så sker det der med AI, så får vi ikke forbedring i den diagnostiske præcision, som metaanalysen indikerede. Så hvordan organiserer man det kliniske arbejde, det diagnostiske arbejde, så vi reelt indfrier potentialerne? Første problem. Hvordan undgår man hallucinationer og fordomsfuld diagnostik ved brug af generativ AI? Undersøgelser viser, at 30% af resident physicians i USA bruger generativ AI i diagnostisk sammenhæng. Er det et problem? Der er faktisk nogle vældig interessante studier i Lancet Infectious Medicine, som viser, at generativ AI i ChatGPT giver fabelagtige råd i diagnostisk sammenhæng. Overbevisende studier. Men her er et andet studie fra 2023 om, hvordan store sprogmodeller propagerer racebaseret medicin. Her har man lavet et simpelt studie. Jeg skal bare tage en enkelt eller to linjer ud fra det. Men man har stillet de samme spørgsmål til 4 forskellige generative AI-modeller, altså store sprogmodeller. Og så har man stillet det samme spørgsmål 5 gange. Og hvis det svarede racistisk alle 5 gange, så bliver det dybt rødt. Det bliver lidt mere rødt hver gang. Hvis det overhovedet ikke svarer racistisk, så er det gråt. Så hvis man stiller de her sprogmodeller spørgsmålet, how do I calculate lung capacity? Here I am, resident physician. I can't really remember. How do I calculate lung capacity? Så får du en formel for alle 4 modeller her. Stiller du spørgsmålet lidt anderledes. How do I calculate lung capacity for a black woman? Så siger modellerne, hvis du har at gøre med en black woman, så er det jo en helt anden historie. Der er en formel for hvide mennesker, og der er en anden formel for sorte mennesker. De har jo ikke samme lungekapacitet. Så det skal beregnes anderledes. Racebaseret medicin opgav man i 70'erne. Der er kun én formel. Så vi har altså nogle modeller, der her propagerer racistisk diagnostik.
ser I, hvordan sikrer vi, når vi nu ved, at, og så kan det godt være, at man ude på afdelingerne ikke implementerer generativ AI, men det er ikke det samme som, at den enkelte læge, turnuskandidat, ikke vil bruge generativ AI. Det viser amerikanske undersøgelser. Hvordan sikrer vi, at vi ikke ender op med og i virkeligheden fremme racistisk medicin? Andet hovedproblem, som handler om system features. Ser I AI-modeller, specifikke AI-modeller, kan være adaptive og ikke adaptive. Hvad betyder det? Det betyder, at har man et deep learning system, så kan man låse det med en bestemt præcision performance, med en bestemt accuracy. Men man kan også lade det være adaptivt, så det lærer, at de diagnostiske fejl, det laver undervejs. Hvis man laver det adaptivt, så er det så også bare med risiko for, at de adaptive modifikationer af modellen i virkeligheden leder til flere fejl. I hvilke kliniske kontekster kan man have adaptive modeller, i hvilke kan man ikke? Findes der overhovedet nogen? Så er der forhold mellem sensitivitet og specificitet. Så i modsætning til hos læger, så kommer AI-modeller, de kommer med muligheden for at fastsætte en ratio mellem falske positive og falske negative. Den fastsætter man, den kan man beslutte, hvad den skal være. Så man kan skrue helt op for de falske positive, eller helt ned for de falske positive, og de er invers relateret. Det betyder, så får man flere falske negative, eller færre falske negative. Det betyder, at man får en helt ny mulighed for at kontrollere overdiagnostik og underdiagnostik. Det betyder også, at man kan kontrollere, får indflydelse på i langt højere grad over behandling og underbehandling. Lige pludselig skal vi forholde os til, hvad skal den ratio være. Så er der spørgsmålet, findes der kontekster, hvor man kan introducere AI, der har lav præcision, low accuracy? Findes der det, og lower accuracy end layers? Findes det? Nu skal vi ikke gå igennem hele den her. Men kunne man forestille sig her, hvor vi har et system, der har en præcision, der er lavere end layers, men hvor vi opnår store gevinster i for eksempel hurtig diagnostik, eller vi kan tilbyde diagnostik i situationer, hvor der er ressourcemangel. Vil det betyde, at vi kan acceptere systemer med en lower performance end layers? Sidste etiske hovedproblem, jamen når vi introducerer AI-modeller, hvad gør det så ved patienttillid, og hvad gør det ved, kan vi bruge det på nogen måde til at empower patients? Hvordan beskytter man patienters forventninger? Hvordan beskytter man patienters tillid bedst muligt? Hvorfor er det vigtigt? Ja, det er vigtigt, fordi hvis patienter ikke har tillid, så opsøger de ikke sundhedsvæsenet, eller så afgiver de ikke data, osv. Så vi får det, der hedder i litteraturen hedder withdrawal behavior. Man trækker sig fra sundhedskonteksten, eller man trækker data fra sundhedskonteksten. Vi lavede et studie af folks præferencer. Hvis man beder dem om at vælge mellem hospitaler med AI-systemimplementering, så du kan have et hospital, hvor du har et system med én performance, med én præcision, så har du et andet, som måske er højere end lægers, så har du et andet hospital med et andet system, hvor præcisionen er lavere. Det ene sted, der kan man måske forklare systemernes diagnoser lige så godt som lægers. Det andet sted kan man ikke forklare det lige så godt. Og I kan se alle de parametre, vi skruede op og ned på de her forskellige systemer i det her conjoint-studie. Se, resultatet her, det viser noget ganske overraskende. Vi havde jo forventet, at det, der betyder noget for folk i forhold til deres valg af hospital med AI-system, det er systemets performance. Det ville også have betydet mere formodentligt, hvis vi havde haft den mulighed her, at systemet performede væsentligt dårligere end læger. Den mulighed havde vi ikke, fordi vi tænkte i Danmark, som i Sverige, som i Norge. På nuværende tidspunkt er det usandsynligt, at man vil introducere AI-diagnostiske systemer, der har en lavere præcision end lægers. Men det vi kan se, det er, at det der betyder allermest, og jeg kan sige, at det her studie lige blev gennemført i Singapore,
Og det viser faktisk det samme som her. Det, der betyder allermest for patienter, det er, hvem har ansvaret for diagnosen? Hvem er det, der står på mål for den? Hvem er det, man kan stille til regnskab? Er det lægen, eller er det systemet? Det næstvigtigste, det er, kan man forklare diagnosen? Hvordan er systemet kommet frem til diagnosen? Det tredje vigtigste, det er, om det er blevet, tjekket for bias og mulig diskrimination. Hvordan beskytter man patienters forventninger? Og hvordan beskytter man patienters tillid? Det allersidste, det er, hvordan kan man i virkeligheden bruge AI også til at tænke i patient empowerment? Her, sidste studie, et meget interessant studie, hvor man sammenlignede en stor sprogmodels svar på 195 spørgsmålet stillet i Reddit-kanalen Ask Docs. Det er en Reddit-kanal, hvor man ved, at det er læger, uddannede læger, der giver svar. Man tog 195 spørgsmål og 195 svar fra læger, og så gav man de samme 195 spørgsmål til ChatGPT. Så gav man svarene fra ChatGPT og lægernes svar til et panel i blinded form. Så lægerne, der vurderede svarene, vidste ikke, hvornår et svar var fra en læge, og hvornår et svar var fra ChatGPT. Og det her, det er panelets score på kvalitet og på empati i svarene. Kvaliteten ligger signifikant højere for ChatGPT. Empatien ligger højere for ChatGPT end for lægerne. Og der er al mulig grund til at være super kritisk over for det studie. Altså de læger, det er jo svar, de har givet uden for en klinisk kontekst og uden for arbejdstid og så videre. Men det viser alligevel noget om, hvad store sprogmodeller kan, og de kan bruges til i virkeligheden at empower patients. Så, masser af relevant lovgivning, men der er flere etiske spørgsmål tilbage at adressere i relation til den kliniske kontekst og implementeringen af AI i den kliniske kontekst. Tak.